snakker med kontakt, du ved. Ja. Yes, I. Stærke skud. Jeg lader single, kør bare en mere. Godt, tak. Kom on. Du kan se, du skal mig udmærket. Helt skarp på den næste tager. Cool power, stærk skud. Yep. Stærk. Ja, der er så. Nu tenemos el cambio, ahorita a ver si le atinamos. Godt, Tuga. Sí, ya esa ya la tengo medida. A la de... ¡Ese! Hola. No, men virkelig sådan der, hvor meget er jeg værd? Sådan der, jeg ved det ikke, jo. Det på sig. Gode stærke skud. Tak, X. Du har tæt. Så kører du bare en mere. Godt stærke skud. Arbejde godt med den. Mærkeligt på. Du går over. Stærk, Sara. Lige krydset den. La planeta er ind. Ahí, ahí, está que está bien. Okay. Kører du bare den næste. Samme gode power. Ja, ja. Okay, ya que se adelantó un medio paso ella de su plan alto. Exacto. Se adelantó. Ah. Una, una, una. ¡Vete! Jeg har jeg fået. Det er derfor, jeg lige skal have Nils til at have noget med hjem, jo. Ja, klart. Musikken er ret god. Bare på, Sara. Gode, stærke skud. God power. Right, så. Godt arbejde. Rigtig godt. Kører du bare det næste. Samme gode power. Tak, det er god. God power i skuddet. Så er cool. Så er du bare den næste, så helt skarp på den næste. Okay. Stærk. Helt skarp på. Bare gas, når du er klar. Bare kør på. Yep. Tak. Godt arbejde.
Jeg har lidt svært ved at have en, der sådan, måske ikke tror eller synes, jeg er single. Arbejde godt med den. Arbejde med den. Yep. Tak. Okay. Pænt. Bare lige helt skarp på den næste, hvis jeg vil lade. Godt tak, skud. Arbejde godt med den. Arbejde godt med den, tak. Jebsen. Lige i det samme hul, hvor de kryds, der var lige før. Arbejde godt med den. Tænd. Lige udenfor. Udmærket. De Eslovenia, en la paca, perdón, en la paca número 41, Sara Sotichet.